Goddag alle sammen, og velkommen til en ny video. Vi starter lige som Morten gør med en vejrudsigt. Som I kan se, det regner. Som der er vand på ruden, så har det sådan regnet fra himlen ned på vinduet. Så det kan jeg også se, at man kan sige, at himlen er grå, og det betyder ofte, at vejret ikke er så godt. Hvorfor vil man starte sit video på den her? Det er bare en joke. Goddag alle sammen, og velkommen til. Det er en rigtig intro. Det er dag den 29. januar. Klokken er ved at være 10. Jeg har fået spist noget morgenmad, og ramt en ny low wane på den her kort. Nu har jeg alle glemt den. Jeg tror, den der står så 69,5. Hvis jeg ikke husker helt forkert, det var sjovt. Det er en halv time siden, jeg varmer mig. Men ny low wane på den her kort, hvilket altid er super sprødt at vågne op til. Det giver sådan en meget dejlig motivation til at starte dag på, man tænker, det går den rette vej. Jeg vil gerne have lavet sådan en dum joke med, at jeg skal ned og kigge på noget vasketider. Og så vil jeg sige, det vil jeg ikke bruge så meget tid på, og så vil jeg stille kameraet 15 forskellige steder. Men det regner, og det har jeg ikke lyst til. Så det løber jeg lige ned og gør, og så skal vi op og se, om inden vi tager afsted, lige kan nå lave kommentarer til videoen, der forhåbentlig kommer op senere i dag. Så er det klaret. Og nu skal vi pakke til Anker. Magne henter Louis først, så vi sidder bare lige og venter på, at de kommer. Men jeg tænkte lige, at jeg vil give dem en little surprise. I form af noget koffein. Så hvis jeg lige kunne få åbnet den her, kunne jeg faktisk godt. Sådan. Så ligger der hernede 4 kapowshots. Jeg kan få fat på resten. Der ligger 4 kapowshots hernede. To til mig, og så en af hver til dem. Jeg har brug for meget koffein, og det er derfor, jeg har taget 2. Så tager jeg også min koffeinpille med, hvis de nu skulle bruge noget ekstra. Så er sikker på, at de får bobbet deres energilevel op på sådan en helt naturlig, dejlig måde, som et kapowshot. Hvor er de henne? Mig, den forkælede Oliver, regnede med, at de ville komme herop. De holder lidt derovre ved siden af Mac'en, så der skal vi over med dem nu. Så skal vi lige hurtigt i Netto, for jeg vil gerne have en blåbærmuffin, fordi det er klart den bedste intro-workout carb, man kan spise for at få et godt pump. Lidt til for mig, muffins, the muffin pop, hashtag the muffin pump, and the fucking shit. Hvorfor er det så sjovt? Det er sgu da hurtigere næsten, end den der fra Søren Hovedgade lige før. Ja. Nu er det Brovins, det er fint. Og I børn der, I skal bare se at komme fucking i stedet nu, så vil I lige gøre noget. Det er mange. Det er det, jeg kalder Lukas. Man laver lige nu, det er straight bar pull downs, subsat til straight bar behind the neck pull down lige nu, fordi vi ikke rigtig kunne finde en ordentlig subsat, så kører vi lige efter den anden, men vi øger ind til at se en lille smule ved at lave dropsættet, så pauserne ikke bliver for lange, og så sætten stadig har nok intensitet, og vi får presset musklen nok til at det giver mening, at vi har de der ekstra lange pauser, så cirka 10-15 reps i begge øvelser. Nu skal vi bagefter videre. Så skal vi videre til noget superset, så vi virkelig kan øve indtil sådan rigtig, rigtig meget. Let's go. Let's go.
Kom nu. Vi er gået videre fra det, så før det vi havde før, det var underhand, hammer strength, pull down, kan man sige. Det er sådan en chest supported reverse. Nice mange steder, men den er rigtig, rigtig lækker. Supersæt med chest supported T-bar rows. Begge igen, 12-15, vi fokuserer på hypertrofi, så meget styrke, ikke så meget tung vægte. Nu laver vi seated cable row, supersæt med lidt andet, eller igen dropsæt, det som i første øvelse, så det er det, kommer til at se nu. Let's go. Kom nu. Let's go. En til, kom nu. Thank you.
Fuck. Det var bare lidt, altså. Goddag alle sammen. Ny dag. Jeg fik ikke rigtig filmet med, at jeg skulle på arbejde den dag. Og så synes jeg ikke rigtig, der var mere film, så hey, new day it is. Jeg har vasket tøj hele morgen. Det tænkte jeg ikke var det mest spændende film, så det lyder værd med. Det skal jeg nu, da vi skal til Halloween med. Så skal vi til Normal. Det kender jeg sikkert alle sammen nu. Den er butik, hvor man har alle mulige mærkeligt til lave priser. Og så tænkte jeg, nu hvor jeg var i det område, så tog jeg en anden film, så vi kan få en, man kan sige, en ny baggrund eller et nyt sted til filmen. Så vi tager ind til Bæk, som er et center her i Herlevområdet, og træner i Finsvold der. Og det gode ved det område, det er, at de har nogle andre butikker, så det betyder, at jeg kan købe noget andet mad, jeg plejer til 200 år til. Så ja, se dig. Men jeg skulle ikke rigtig en idé om hvad. Jeg kiggede på nogle sandwiches, nogle salater, men det er alle sammen enten pastyr, eller så har de sådan en eller anden masse nødder, eller masse eller med masse fedt i, som jeg kan klare til. Nu må jeg sige, nu har jeg taget en proteinvarm protein shake med, som jeg købte op i Fitness World. Så jeg har næsten allerede ramt min protein allerede, da min mor er næsten kun består af protein. Æggehvider og queso, eller cottage cheese. Jeg mangler bare noget, jeg kan tage med, som jeg ikke behøver at lave, når jeg kommer hjem. Jeg har ikke så meget tid, når jeg kommer hjem, for der skal lige hurtigt bedre pakke tasken, inden jeg tager afsted cirka 20:05. Så vi kigger lige lidt mere, og ellers regner jeg med, at jeg samler sådan en salat, egentlig i brosen ved hovedbanegården. Så det er dyrt, men fortsæt med Marco, er det det, der giver mest mening. Ja, så kommer der. Frokost, inden vi tager afsted. Der er stadig, hvad hedder det, 2 timer til vi skal afsted. Vi tager afsted her 17:20. Det er 200 gram skyr med skovbær. Så er det 20 gram protein, granola, og så er det 10 gram peanut butter, sådan spredt lidt ud over det hele. Jeg har også fået købt noget forskelligt, der var i Lidl, i Fertix. Jeg valgte, at der er nogle sandwiches. Jeg tager en protein, så jeg kom protein bare med, som jeg sagde, der var i Føtex. Jeg købte en Littles proteinboller, uden at vide, at der er 320 kalorier i. Ikke fordi der er noget galt med det, men hvis man bulker, så er det noget bedre, end hvis man ikke har så mange kalorier at arbejde med, som jeg har. Der er stadig sådan noget, næsten, der er sådan noget 27,5 gram protein eller stadig per bolle, hvilket er fuldstændig vanvittigt. Men grund af de mange kerner, er der også masser af fedt i, hvilket opper kalorierne helt vildt. Så jeg har cirka, efter jeg har spist det her, min frokost, drukket det hele, alt, så har jeg cirka 400 kalorier tilbage. Jeg prøver så man kan have en low calorie dag i dag. Det er selvfølgelig min nu, det er kl. 15:20. Og turen derover tager cirka de der fra 17:20 til 22:39. Det er turen fra København til hele vejen til Stockholm. Og der har jeg det mad, jeg har. Og hvis jeg skal holde en low calorie dag og holde mig på de kalorier, jeg har lige nu, så er alt det mad, jeg har lavet, og det her nødt til at holde
helt til i aften, og det er det sidste, jeg kan spise. Må det gøre, at jeg tager en banan eller et eller andet meget, meget småt, ikke så mange kalorier, når jeg kommer over til Sonja, for at holde de der cirka 3-4 kalorier under de kalorier, der ligger på. Så det må vi se på. Vi må se på, hvor fucking sulten det er, når man når Stockholm. For når man sidder på et tog rigtig, rigtig lang tid, og man ikke har så meget at lave, så er det ikke som om ens krop, især på kotten, synes jeg, at bare siger bare, nu har jeg ingenting at lave, du kan lave en tid at spise, for det er jo dejligt, det har jeg det dejligt dag, og det får jeg det dejligt dag. Og så man bliver sulten, mens man laver absolut ingenting, og man kan ikke lave noget, for at så man kan drive den sult væk. Så det er jo altid en win-win situation. Jeg har lavet en lille liste derovre, men jeg skal bare lige have pakket i bad, og så tror jeg ikke, det er det. Men nu vil jeg sidde og slappe lidt af og spise min lækre frokost. Så lige kom ud af badet, vi har næsten fået pakket det hele. Nu mangler vi kun de sidste ting, der ligger her. Jeg er sulten som en i. Hvorfor have dem? Som sagt, gerne vil have det der større underskud i dag, da jeg gerne vil have en low calorie i dag. Specielt, at jeg ikke lige kan få, jeg har måske ikke lige fortalt, hvorfor jeg har en low calorie i dag. I morgen, der har jeg en refeed dag, kan man sige. Det fortæller jeg lige mere om på dagen, jeg filmer også i morgen. Jeg regner med at lave en full day of eating i morgen. Sådan full day of eating refeed version mod newcomers. Så I kan se, hvordan jeg gør, når jeg refeeder. Det bliver ikke en cheat dag. Det kommer måske på et andet tidspunkt, måske om en måned eller sådan noget. Jeg har ikke rigtig haft en full on cheat dag endnu. Det føler jeg ikke rigtig, jeg har brug for. Jeg har haft nogle refeeds, hvor jeg har spist en burger, eller spist nogle slik, eller noget muffin. Og så måske gået lidt ned på min protein. Øget min kulhydrat og fedt for at få den der søde ting ind. Det er sådan, hvordan jeg har gjort det. Og den video kommer forhåbentlig efter den her. Der må vi lige se. Vi skal afsted nu. Og jeg tror faktisk, at den der, den fører direkte til Københavns Hovedbanegård. Lidt. Så lige prøve det igen. Vi er ankommet til Malmø station nu. Tog kører det fra København alligevel. Det sker ofte, at man skulle tro, at de aflyser på København. Så må man tage Øresundstoget til Malmø og så tage det derfra. Et andet problem. Min billet siger, at jeg har i vagn 3, 28, sæde 28. Der er ikke nogen vagn 3. Der er 1, 2, 4, 5, 6, 7. Men ikke 3. Jeg tror, jeg skal spørge om en eller anden grund, fordi I ændrede sædenummerne, eller man kan sige, det som jeg sagde før, der ikke var nogen vogn 3, den er en rygfans for vogn 2, så nu sidder jeg i, hvad jeg tror, der er første klasse. Jeg sidder det i hvert fald større og bredere, med mere plads, så man ikke kan slide ud. Så det er lidt hårdt, men ikke slide ud. Så det var altså dejligt. Det var sådan lidt irriteret, fordi jeg ikke spiste så lang tid. Nu har jeg fået bedre sæde, så jeg kan få noget at spise, så skal det blive en god tur. Ja, det er approximately 5 minutes, this train will arrive to its final destination. That will be Stockholm Central Station. Next, the final stop, Stockholm Central Station. Så er vi næsten fremme. Jeg håber, at der er en vis modvind, men klokken den er ved at være 20 minutter eller sådan noget, så vi slutter vloggen endnu, inden vi kommer op. Så vil jeg da gerne bare sige mange tak, fordi I gad se. Jeg håber, I nåede så langt her. Og hvis ja, husk at give en like, og hvis ikke er subscribet, husk at subscribe. Det er træt. Mange tak, fordi I gad se med. I need all my bad mommies from the center. It's a movie scene when I enter. Better get your man if he's sentimental. If you don't get the memo, I'm sentimental. Cause we ain't just letting off the instrumentals no more. We ain't just letting off the instrumentals no more. Little Spanish mommy, young man, he kinda...